Hvis vi kigger på gymnasiet, så er der jo nogen, der siger, at der ikke er mobning der, men det er der. Det er bare en lidt anderledes mobbeform. Den er mere indirekte og mere subtil, men der er masser af mobning i gymnasiet. Ikke mindst knyttet til de der gymnasieritualer, der er med rusture, fester i løbet af året og huer og så videre. Hugefester, og der er også særlige krav i spil. Og noget af det, vi kan se, når vi undersøger mobning på gymnasiet, det er, at nogle steder der er det bare svært at få lov at være den, man er. Man kan ikke rigtig finde ud af, altså, okay, man må ikke være for meget babe, man må ikke være for lidt babe, man må ikke være for artig, man må heller ikke være for loose med det. Men, altså, og det der med at skulle navigere i hvordan er det, jeg lige bliver den rigtige her, det er sådan, det giver rigtig god grobund for udstødelsesmekanismer. Og det, som jeg opfordrer gymnasier til, det er, at de kigger på de der ritualer, de kigger på de der kulturer, der er omkring gymnasiet, og så spørger sig selv, sådan, jamen, nogle af de her rutiner, det var egentlig for, at vi skulle have det fedt sammen, det var for, at vi skulle have det godt sammen, det var for at tage godt imod nye osv., og har det den virkning for alle? Eller er nogle af de der ritualer i virkeligheden sorteringsmekanismer? Har de den der sociale funktion, som de egentlig var tænkt med? Så jeg tror meget på i forhold til gymnasiet, at det, fordi vi har jo en fantastisk dygtig intellektuel gymnasieungdom i øjeblikket. Jeg tror meget på, at hvis vi giver dem rammen og opfordringen, at de faktisk selv kan udvikle nogle gode sociale processer. Men hvad kan de unge mennesker så selv gøre? Det de jo kan gøre, det unge gymnasieelever selv kan gøre, det er, at de udfordrer det, man måske bare tænker, jamen sådan er det bare. Nogle er ude, og nogle er inde. De har et refleksionsniveau, hvor de i virkeligheden godt kan beslutte sig. Og det er jo det, der er så udfordrende, men også, kan man sige, handlingsvenligt ved mobning. Det er, at man kan faktisk beslutte sig for at lade være at mobbe. Man kan beslutte sig for at sætte en kæppe i hjulet. Man kan beslutte sig for at gå modsat strømmen. Og sige, nej, nu taler jeg til den, som ellers ikke nogen taler til. Nej, nu inviterer jeg faktisk ham der med til den forfest, vi skal have, hvor vi skal varme op. Altså simpelthen hele tiden beslutte sig for at gøre kontra det, der ellers er blevet det almindelige. I det øjeblik, man gør det, så vil man faktisk udfordre, at de der mønstre sætter sig fast og bare bliver gentagelser.